Så står vi her hyggeligt på sabbaten, og her har vi de oprørske feminister med mor af deres hjerter, og det er jo trist, virkelig trist. Lad os se, om vi kan få lidt bagpå her. Ja. Sådan er det, når man giver kvinder stemmeret. Og lader dem løbe over inden i 1970'erne, hvor de vil have ændret familieværdier, fri sex, og selvfølgelig så vil de jo også have abort, som er mor i forhold til børn. For det er jo sådan, at når man er ude og hore til højre og venstre, så ender det med, at man bliver gravid. Og så bliver man jo nødt til at tilsyneladende have en løsning, som er mor, desværre. Så her ser vi et oprørsk, feministisk oprør. Dem, der hader mænd og hader kvinder. Koldhjertet. Mørkhjertet. Og dybt rystende. Og se, hvor vi er kommet til. Det hedder satanisme. Det er, når man følger Satan. Når man står for død i stedet for liv. Det er jo trist. Lad os se, om vi kan. Eller ikke så pænt er det at sige fuck. Det er ærligt talt noget trist. Well, det er vigtigt, når jeg kommer hjem, når jeg nu ikke må tale. Det ville ellers være spændende. Og ja, vi har også herovre. Jeg ser spændende. Jeg ved ikke, hvad der sker med. Den har ikke så godt, den der. Ser lidt kikset ud på videoen her. Ah, der er vi godt. Ja, det er lidt bedre. Ah, der står et eller andet på skiltet der. Nå, selvfølgelig så er det måske ikke helt det perfekte at gøre på en sabbat, men nu tog jeg afsted, så det er fint nok. Så retten til liv, gælder det så også, før man bliver født, eller hvad? Det gør det tilsyneladende ikke ifølge feministerne. Som ikke vil have en mand under sig. Det er jo forfærdeligt. Så spændende. Og det er jo sådan et samfund, hvor vi lærer at have fri sex, og deraf så, hvis skaden sker, om man vil, eller sådan en stor velsignelse, så må vi hellere myrde barnet, fordi vi vil have det lidt sjovt i sengen. Og han er det jo. Men jeg tror, vi har fået nok af det her på video her. Trist, men